kender ham jo ikke. Og du kom til. Og din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg er glad for, at du er i det. Sæt dig ned. Sæt dig ned, mand. Jeg kan slet ikke hårdt så meget nu med det. Ida tager med jer ud i dag. Dan går også hende. Dejligt, du med, Ida. Hvorfor skal hun med? Ja, de må fortælle en historie om det. For mange penge at svømme. Det er utålmodighed. Men nu sådan ikke har pengene. Først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Du går aldrig rigtig op til det der evalueringsmiddel, han kaldte sig. Nu må vi se noget, hvad der er sket. Jonas! Væk med dig, Ida! Hvorfor tage noget, det kan bruge mod mine drenge?